Kommer de fra et kinaps? Det er jo Singapore. Nej, det gør de ikke. Det gør de ikke? Det gør de ikke, nej. Okay. Det er nogle lineære aktuatorer. Altså, jeg vil sige, vi... Det er, du kan finde den bedste leverandør. En dansk kæmpe producent, sådan set, er den bedste til at lave den slags aktuatorer. Og så har vi egentlig haft et samarbejde med dem omkring at lave den her løsning. Så vi bruger en gear og motor, det sidder sådan set integreret som model, så det ser lidt anderledes. Ja, det var som sagt, det var en model for at vise, hvordan det virker. Så der sidder to. That's a bit like an AA meeting. My name is Jeff. Hi Jeff. Hej og velkommen til Bang & Olufsen Teknisk Forum, BOTF. Vi sidder i dag med Jeff, som...